Jeg kan ikke få nok af græskar, så vi laver også græskarpandekager. De minder meget om de amerikanske pandekager, men har græskarpuré i sig. Jeg tilføjer bagt græskar til en blender sammen med kernemælk, æg, mel, kardemomme, kanel, bagepulver, sukker og en lille smule salt. Og så blender jeg det til en dejlig pandekagedej. Nu skal de bare steges på panden, indtil de bliver luftige. Så vender jeg dem. Og her samler jeg simpelthen verdens største græskar pandekagetårn. Jeg tilføjer hakket, ristet valnødder på toppen. Og rigeligt med ahornsirup. Så er der serveret. Velbekomme!